Levering. Hvis bil A og B kører 1000 km, hvilken en er så dyrest? Ligningen er 1 krone gange x plus 200 kroner er lige med y. X hvor mange kilometer, og y hvor meget det vil koste. For bil A. Resultatet vil så blive 1 krone gange 1000 plus 200 kroner er lige med 1200 kroner. Ligningen for bil B er 2,55 kroner gange x er lige med y. X hvor mange kilometer, og y hvor meget det vil koste. Resultatet bliver 2,55 kroner gange med 1000 er lige med 2550 kroner. For bil B. Det vil sige, at bil A er billigst. Fart. Vi vil nu beregne hastigheden af den gule bil. Ligningen for hastighedsberegningen er afstanden divideret med tid i meter i sekundet. Resultatet bliver hastighed er lig med 100 meter divideret med 90 sekunder er lig med 1,11 meter i sekundet. Streg over 11.